Hej og velkommen til Spillefrikvarteret. Vi fortsætter med at spille endnu et dansk spil. Ja, dansk og dansk. Jeg mener ikke Timmy SOS fra Havet, der er lavet i Danmark, men det er det, vi spiller, og det er på dansk. Timmy SOS fra Havet. Vi ser, at det hele er sat op til, at vi kan gøre det. Der. Godt. Compedia. Okay, vi tager introduktionen. Det er fordi, at jeg har allerede testet det, så introduktionen vil normalt være dukket op her, men det gør den selvfølgelig ikke. Du gør mig pjaskvåd. Så jeg hiver bare proppen op. Pas på øjnene, Timmy. Au! Nej, min fisk! Den har nok svømmet ud i havet. Hvad sker der, hvis man hiver proppen op af havet? Havet har ikke nogen prop, Timmy. Timmy? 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 Hej, herovre! Wow! Timmy, jeg er så glad for at se dig igen. Hør her, der er sket noget forfærdeligt ude i havet. Min fisk! Timmy, hør nu efter. Der er nogen, der har hævet proppen op af havet. Vandet løber ud, og alle dyrene i havet er i fare. Det er ikke for højt, vel? Det er vel det rigtigt? meget normalt. Ja, det er Forhåbentlig. rigtigt. Du er nødt til at komme og hjælpe os. Hurtigt. Okay, godt nok. Og der begynder vi. Godt, så tager vi en nyt spil. Okay, lad mig se. Jeg kan ikke huske, hvad halvdelen af det her gør. Jeg tror, det er fint. Jeg tror, det er vores ting. Stop alt, hvad du finder i den strandskal derovre. Hvis du har problemer, skal du bare klikke på telefonen for at få hjælp. Og hvis du vil forlade os, skal du klikke Ja. på den tangplante, der ligner et blad. Ikke? Nemlig. Dagen efter, der fandt de ham død. I badekarret. Sikke en historie. Har du fundet proppen? Er det ikke over endnu? Vi skal nok finde proppen til dig. Ups. Ja, hvad vil du? Nu vil gerne ind. Fra posthuset. Nej. Nej, jeg er ikke fra posthuset. Jeg er fra børnehaven Mariehønen. Nå, hvad laver du så her? Har du noget til os? Her. Jeg har ikke brug for sådan en, tak. Hvis du ikke har noget til os, kan jeg ikke lukke dig ind. Jeg har ikke noget til jer. Endnu.
Så kan man printe den ud. Sød lidt i ting, men nej. Tager den mig bare tilbage? Ja, det gør den. Okay. Ham får vi ikke vågen lige nu. Hvad var det, du sagde wow til? Ah, Indsæt en muslingeskal for at kunne bruge denne maskine. Du skal indsætte en muslingeskal for at kunne bruge denne maskine. Gul, gul. Muslingskal, muslingskal. Rød, manke. violet-stik. Jeg læste det forkert. Svømmefødder. Det er nok ikke den, for den har ikke nogen svømmefødder. Hvad gør det her? Hvis det gør noget overhovedet. Det tror jeg ikke, det gør. Solen. Så det er bare sådan noget mini-spil, tror jeg. Skjold. Jeg kan ikke komme ud af der. Okay. Ja, det er så jeg kan komme til de forskellige steder. Fabrikken. Hajens hus. Fisken, der spiser affald. Okay. Så det tog mig tilbage her. Hvad? I dag har vi dårlige nyheder. Den forsvandt i går aftes. Bager Francis kager er de bedste i verden. Nyheder fra havet. Hov! Her er den forsvundne prop. Hov! Her er den forsvundne prop. Betyder det, Nyheder fra havet. Nyheder fra havet. betyder det, at jeg skal fikse... I dag har vi dårlige nyheder. Spørgsmålstegn. Eller hvad er det? Du skal indsætte en muslingeskal for at kunne bruge denne maskine. Du skal indsætte en muslingeskal for at Ja, kunne det ved bruge jeg. denne maskine. Du skal indsætte en muslingeskal for at kunne... Stakkels søløv. Nå, så jeg kunne se, hvor proppen var. Jeg tror, det er hints måske. Hvem er det?
Jeg skal nok putte flere i, det gør vi ikke. Sikke en mærkelig skildpadde. Jeg mener, du ser ud som en skildpadde, men du har jo ikke noget skjold. Du ligner et syltet korthoved i det glas. Jeg er ikke noget kålhoved. Jeg er en syltet skildpadde. Hvorfor er du ked af det? Hvad er der sket? Der er nogen, der har taget mit skjold. Hans skjold. Jamen, så må vi jo lede efter hans skjold. Jeg kan ikke lide, at du ser fjernsyn sammen med mig, når jeg er nøgen og uden mit skjold. Men vi vil gerne se et fjernsyn sammen med ham. Hallo, hvilken slags fisk er du? Jeg har aldrig set sådan en mærkelig fisk i hele mit liv. Jeg er ikke nogen fisk. Nå, hvad er du så? En gulerod med fregner? Nej, jeg er et barn. Ah, en barnefisk. Nå, barnefisk, vil du bestille noget? Jeg kunne godt tænke mig en lækker kage. Voilà, jeg har det helt rigtige til dig, barnefisk. Oh la, udsolgt. Jeg skal lave en anden lækker kage til dig, men jeg mangler nogle ingredienser. Her, tag listen og skaff mig alle ingredienserne, så jeg kan bage en kage til dig. Okay. Du fat i alle ingredienserne til kagen? Lad mig nu se. Jeg skal have fat i glasur, 10 sukkerkugler og rød tangsyltetøj. Okay. Det må vi så skaffe jo. Der var noget andet. Der var et andet sted, jeg kunne gå hen, tror jeg. Sukker! Nej, okay. Skal jeg gå tilbage der, så kunne jeg gå den her vej. Nej, vi tager mig der tilbage der alligevel igen. Der kommer flere af dem, hvis man gerne vil bruge dem igen og igen og igen. Ikke, det behøver vi ikke rigtigt. Skal jeg spille det her? Skal jeg vel ikke? Skal jeg virkelig spille det? Jeg har allerede fucket det op. Men jeg mener ikke, jeg tror ikke, jeg skal spille det. Vi skal lige tilbage med pakken der på et tidspunkt. Her er det med dig. Nej, den fisk er blevet fanget i nettet. Vi må befri den. Gudskelov, du kom. Vil du ikke nok slippe mig fri? 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ja, jeg skal nok have et eller andet, jeg kan slippe den fri med, men det har jeg ikke lige nu. Næh. Hvordan kommer jeg tilbage igen? Der.
Vil I gerne have en pakke, så får I en pakke da. Har du noget til os denne gang? Ja! Alle tiders. Du kommer med den pakke, min mand glemte på posthuset. Hvorfor glemte han den? Søde lille sardin. Sikke en overraskelse. Det er pakken fra min tante Konkylia. Hun laver det bedste røde tangsyltetøj i hele havet. Er det ikke dejligt, at hun har sendt os noget af det? Hvis du vil smage syltetøjet, må du komme med et tomt glas. Nej, ikke nu. Ah. Hvis du vil smage syltetøjet, må du komme med et tomt glas. Okay, vi forlader dem igen. Selvom musikken var god. Tomt glas. Du, du, du. Du, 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 du. Okay. Okay, vi er done her. Jeg kan tage den vej. Som tommer tilbage der. Det kan jeg ikke bruge til noget. Er der nogen af jer, der har spillet der før? Har du det, Silent Crush, eller dig så kun? Nogensinde prøvet det? Tag skjold af foran drengen. Nej. Er der en nøgle? Den store prop. Okay. Jeg tror faktisk, jeg har gennemført det før, men jeg kan ikke huske, om jeg har. Fordi det har været så mange år tilbage. Hvis jeg har. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skal bruge det til. Men vi har det i hvert fald nu. Så vi kan ikke endnu. Har du et glas, jeg kan tage? Nej, her kan jeg lave lidt kage. Her. Det er en af de pæneste kager, jeg nogensinde har lavet i mit liv. Sulten? Ja, det tænker jeg nok, ja. Og plus og kanel og sukker og... Jeg kan da prøve med det der. Mit skjold ser ikke sådan ud. Nej, det var nu ikke derfor, jeg var egentlig bare gerne have ud af den der. Men det er rigtigt, du vil have et skjold, du ikke have, så får du ud af den der underlige dumme ting, du har. Og der var den. Hvad sker der, Timmy? Er der ikke nogen, der har fundet proppen endnu? Ikke nu, nej. Men skal du finde den? 100% stå på mig. Når jeg siger, den bliver fundet, så bliver den fundet.
Vil du gemme spillet? Jeg vil ikke ud af spillet. Det var en forkert knap, jeg trykkede på der. Kan den her bruges til ham? Hvad skal jeg gøre med denne her? Ja. Jeg har brug for din hjælp for at komme fri. 4, 5, 3. Ej, jeg kan ikke huske, skal jeg virkelig lave den her? Kan det godt være. Der er faktisk dårligt til at lave dem. Ja, men jeg skal bruge de andre ting ja, det vil jeg godt, men jeg skal bruge de andre ting for, at han også vil lave det. Så det kan jeg ikke gøre. Altså, jeg ved godt, at jeg ikke kan finish den her. Men skal jeg gøre det? Skal man finish den der? Er der ikke flere områder? Vi ser den igen. Der skulle være flere områder. Timmy, den lille dreng fra børnehaven, er kommet til havet i dag for at hjælpe os. Vi er glade for at byde ham velkommen i havet hos os. Okay, det er godt med jer. En muslingskal. Ups. Nå, det kan man ikke. Men det... En muslingskal. Hvem kan finde stikket? Den siger, Jeg tror, det er for, så man kan lære det fiskesport eller et eller andet. Det hjælper ikke mig.
skal vide om ham. Så lad den komme på. Hvor er... Hvor er han til igen? Så ringer vi ham op igen. Tak telefonen. Den nar. Hvor var det, jeg fandt ham henne? Ikke her. Ah. Der. Den vej. Jeg skal have vækket ham. Nej, det skal jeg ikke. I skal bare kigge rundt omkring. Det er højst sandsynligt bare halvdelen af dyrene, de har alle de ting, jeg skal bruge. Sikkert også en lige her. Ups. Jeg skal stoppe med at faktisk tro, at jeg skal løse opgaverne, fordi at halvdelen af fiskene, de har de ting, jeg skal bruge. Jeg er så vant til, at man skal løse en gåde for at få tingene, men det skal du ikke rigtig her. Ikke på samme måde i hvert fald. Så det der skjold der, det er sikkert fint for ham. Oh my god. I do like that. Tak skal That's du have, cute. fordi du giver mig mit skjold tilbage. Hvis du vil, kan du se kampen sammen med mig. Ja, jeg skal bare lige have den her med. Okay. So it's ping pong. Pong. Okay. Hvad er de andre? I nat forsvandt den store prop, og livet i havet er i fare. Politiet er på jagt efter den forsvundne prop. Her er en rapport fra Mads Mading. Jeg er så træt af at stå her. Jeg ved ikke, hvor meget længere jeg kan holde ud. Er der ikke nogen, der kan finde den prop? En stjålen prop? La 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 la, det er dog det mærkeligste, jeg nogensinde har hørt. Hvad? Er der noget, der er væk? Og jeg troede, at jeg var den eneste. Problemet er, at politiet aldrig gør noget her. Det er politiets skyld, og regeringens, og byens, og kommunens, og statens, og... Oh my god. Her er Mading, nyhederne, kanal 5. Hvad gør politiet ved sagen om den forsvundne prop? Det ved jeg ikke.
Politiet har ikke nogen kommentarer i øjeblikket. Sikke en udsendelse. Krabbes bageri. Jeg sælger kager og bliver rig. Oh yeah. Det mest skummende skum kan bestilles på Bøllefabrikken. Leder du efter det lækreste slik i hele verden? Prøv de rokkende muslingeskaller. Det her er meget cute. Her er resultatet af den seneste fodboldkamp. Og det var slut på nyhederne. Vi ønsker dem en god dag og gode nyheder. Fuck. Hvis I kan deres alfabet, så ved I, hvad de synger. Og hvis I ikke følger med i det før, så kan I ikke. Jeg kan ikke. I nat forsvandt den store prop og liv. Jeg har set nok. Det er dig, den søde lille reje, der kom med pakken til os. Kom Ja. ind, kom ind. Tak, tak. Tag noget syltetøj, min ven. Tak. Lækkert. Det kan du love for, jeg tager. Okay. Hvad var det ellers, jeg manglede? Jeg skulle have... Det går jo godt. Vi har syltetøjet og glasuren. Mangler kun det sidste. Jeg holder øje med, om der er nogle ting, jeg kan tage. Har jeg været alle steder? Fisken, der spiser affald. Den har jeg ikke mødt. Fiskehuset. Fisken, der spiser affald. Hajens hus. Har jeg heller ikke mødt. Men det skulle tage mig derhen. Så der må være et område, der jeg ikke har fået. Bøllefabrikken. Den har jeg Det ved. gamle skib. Ja. Francis bageri. Den store prop. Så det der er et eller andet her. Jeg ved ikke, hvorfor at jeg ikke har været ved det. Det er lidt som, jeg føler ikke rigtigt, at jeg kunne komme derhen, men vi må lige se jo. Det må jo være et godt spørgsmål, fordi der er ikke noget her.
Skal det være, fordi jeg kan gå ned her? Og... Nej. Det forstår jeg ikke. Er det fordi, at det er derinde, jeg kommer for at kunne komme videre der, eller hvad? 8, 7. Nej. Forstår jeg ikke, at jeg ikke kan komme derhen til de sidste. Det er bare så sjovt at flyde sådan her på vandet. Kom, hvis jeg finder det, jeg skal finde. Citron passe fatteron, à la passate le ballon, si repatte si. Du behøver ikke synge altid. Stop med det. Hvis der er et eller andet, jeg kan tage, så mener jeg også, den vil blinke fast, hvis det var. Det gør den ikke. Så der er ikke noget her, jeg overhovedet kan tage. Der er heller ikke noget, jeg kan tage her. Heller ikke her. Heller ikke her. Her har jeg taget det, jeg skulle tage. Stop alt, hvad du finder i den strandskal derovre. Hvis du har problemer, skal du bare klikke på telefonen for at få hjælp. Og hvis du vil forlade os, skal du klikke på den tangplante, der ligner et blad. Stop alt, hvad du finder i den strandskal derovre. Hvis du har problemer... Nej, fordi jeg skal ringe til ham, og så skynde mig tilbage. Der var et eller andet der, men var det bare for at forklare mig, at Her på politistationen har de et forbryderalbum. Du kan more dig med at lave sjove personer ved at klikke på de 3 forskellige dele. nej. Du kan også... Hvad kunne jeg det sidste Her der? på Nej, det er jo nok bare, jeg kan politistationen printe den ud. Jeg gider ikke printe den ud. Hvorfor er det, jeg ikke kan komme over til hegn? Og den her, det er jo kun til den ene forestilling, ikke? Er der et eller andet i forestillingen, jeg kan tage? Nej. Nej, det var der ikke. Og den tager mig bare derud igen.
Jeg er så forvirret over, hvorfor jeg ikke kan komme over til de to ting. Den kan ikke få mig ud af denne her fælde. Den der. Nej, så meget affald. Kan du se muslingeskallen nede på bunden? Den kan du bruge til at skyde affaldet væk med. Det gør du ved hjælp af musen. Det kan godt være, at der er noget, jeg skal gøre her, for at jeg faktisk får mulighed for at få et eller andet. Jeg tvivler bare stærkt. Nej, der var der nøglen. Så det var rigtigt nok. Okay, men så kan vi tage nøglen, og så kan vi smutte. Okay. Der håber jeg virkelig ikke, jeg ikke skal døje med den der søstjerne der, fordi jeg er så dårlig til det fucking minispil. Eller til den form for brætspil. Hvem var der skulle have den? Det var... Nej, der er ikke nogen, der skulle have den. Jeg skal låse den ind ved kisten. Okay. Saks. Perfekt. Nu vil vi få den anden løs. Alle tiders, du har fundet saksen. Nu skal du bare klippe nettet i stykker ved at følge tallene. Og så kan jeg komme ud i det fri. 1, Hvorfor? Jeg ved godt hvorfor, altså for børn, men det giver bare ikke mening ellers. 7, 8. Sådan. Der har en. Wow, en babyhaj. Hvor mærkeligt. Og se, her er proppen. Nu forstår jeg, hvad der foregår. Babyhajen tror, at proppen er den sut. Åh nej, hvordan får jeg babyhajen til at give mig den? Åh nej, babyhajen forstår ikke noget. Jeg ved ikke hvordan. Men nu kommer jeg til at frygte en enkelt ting. Jeg er meget sikker på, at for at få, for at få perlerne, så skal jeg have klaret den søstjerne der. Og jeg er så dårlig til det. Men vi bliver nødt til at gøre det. Jeg håber, jeg kan få det rigtigt. Jeg aner ikke, hvordan man normalt spiller sådan dem her. Men det er den måde, jeg får dem på. Det kan jeg godt selv se. Jeg ved det sgu ikke. Okay. Ja, jeg skal prøve.
Og jeg har allerede fucket det op. Eller nej, det har jeg ikke. Ups. Man kan ikke få det over. Ja, nej. Fuck. Jeg hader sådan nogle her.
Jeg tror allerede, jeg fucked op. Fuck it, jeg har allerede fucked op. Okay. Kan det godt være, det ikke er så, man skal have dem få dem så? Men det er jo nok dem. Jeg er altid dårlig til dem. Kan det virkelig passe? Gær. Ja, det er allerede slut. Fuck it.
Jeg skal lige finde ud af, om jeg decideret skal skaffe dem der for det. Fordi at hvis jeg skal hjem, så skal jeg sidde og lave den i lang tid. Sikkert. Jeg bliver nødt til at finde ud af, om jeg skal skaffe den fra dem der. Nej, det skal jeg ikke. Okay, nej. Jeg ved godt, hvor jeg skal skaffe den. Det var ikke det, der var meningen. Men jeg skal skaffe den for dem, og jeg er glad for, at jeg skal gøre det. Man skal vente. Der er en af sektioner, du skal vente på. Du sagde, at jeg ventede længe nok, men det gjorde jeg åbenbart ikke. Ja, det tænker jeg også. Jeg vil så sige det her. Det at den forventer, at du venter på noget, for at kunne løse det. Det tror jeg heller ikke, de her altid har gjort. Måske ikke. Måske mere end jeg havde. Men jeg havde ikke forventet, at jeg skulle vente på det her. Det havde jeg bare ikke. Men det er fair nok. Det er bare mig, der var dum der. Sådan. Og grunden til, at jeg ikke havde forventet, at det var tilfældet, det er fordi, at jeg har spillet så mange, specielt Humongous Games, hvor at, der er så meget ekstra. Det er der også ved tv'et. Der var faktisk, kanalerne bliver ved og ved og ved, så du kunne egentlig bare blive ved med at være i dem. Derfor så forventer jeg som regel mange gange, at der ikke rigtig sker det store ved det. Bare ikke altid det der tilfælde. Voilà, nu har vi syltetøjet, så mangler vi bare sukkerkuglerne og glasuren. Syltetøjet har vi, glasuren har vi. Hvad nu med sukkerkuglerne? Syltetøjet har vi, glasuren har vi, og sukkerkuglerne har vi. Nu kan vi bage en rigtig dejlig kage. Som jeg er sikker på, at Hein gerne vil have. Vi skal blande ingredienserne, som der står i opskriften. Okay.
Se bare den glinsende glasur på kagen. Syltetøjet smager godt. Voilà, vi har en formidabel kage. Den er godt nok grim. Så god og kanel. Men den kan vi nok give til Hein, fordi så går ud fra, så snart Hein får den, så vil den registrere. Der er et eller andet her. Og så får vi proppen, og så er det måske nok en af det. Der er ikke mange hajer, der kan modstå det her. Nogen, der vil have en lækker kage. Puha, det var heldigt. Nu kan vi tage proppen. Alle tiders. Vi har proppen. Nu bliver alt godt igen. Ups. Her. Nu behøver vi ikke bekymre os mere. Proppen er sat i. Udmærket, du har reddet havet. Timmy har fundet proppen! Timmy har fundet proppen! Hvad? Har drengen fundet proppen? Proppen er fundet. Endelig. Det er det søde barn fra børnehaven Mariehønen. Godmorgen, og her er nu en ekstra nyhedsudsendelse. Den store prop er endelig fundet. Hvordan gjorde du det, Timmy? Tja, det er en lang historie. Det hele begyndte med, at... Og vi kan takke dig for det hele. Tak. Godmorgen, Timmy. Du skal op nu. Det er allerede sent. Den fisk dør om lidt. Det var... vi tager tak til. Ja, det gjorde jeg. Det er gennemført. Hej, hej. Hej hej. Jeg kiger det hurtigt lige ud. Tak fordi I så med der på YouTube. Jeg håber, I kunne lide at se videoen. Jeg håber at se den næste. Og som altid, have en rigtig god en og ses på et andet tidspunkt.